briller her. Der er Allans briller. Ja, det er sygt. Det er sygt. Det er 2009-versionen. Ja, det er sygt. Og Og han kan ikke spille golf. Han kan ikke spille golf. Han kan ikke spille golf. Han kan ikke. Allan er gået tilbage i barndommen. Allan er gået tilbage i barndommen. Prøv at se. Og han bestemmer over mig. Han bestemmer. Han bestemmer det Og det hele. gør du fandme også. Nej, jeg bestemmer ikke over dig. Jeg siger, hvad du skal lave, og så spørger Allan, er du okay? Han spytter på os. Spytter! Er du lommelygten? Han spærrer mig! Har du lommelygten? Nej. Er du lommelygten, du har på nu? Lammene! Prøv at se. Det er diesel til 10.05. Allan, han koster 100 kroner. Ej, nu stopper du. Det er det bedste her. Eller heller hele den her vodka ud over. Jeg sender det her til Bubber. Ej, stop! Så! Nu! For helvede! Hvad sker der? Han har spyttet ud over mig, det svin! Ej, jeg er sindssygt. Ej, nu stopper du! Nu stopper du! Han laver vaskallen! Lad os gå! Han laver fandme vaskallen! Hvor er den der anden? Der er pænt på fat, eller? Mega stiv. Prøv at høre. Hvis der er nogen, der hører det her, Det er der aldrig hvor nogen. ser manden, han skal jo 80 kilometer væk herfra. Og det er 200 meter væk fra Manike i Brøndby. Vi står og laver det show her. Det er Trylletej show nummer 2. Han brækker sig nu. Nej, det tror jeg faktisk Resten af var. Det var hans nosser. Resten af gruppen er væk. Hvor De er fanden er væk. gruppen? Okay,